Hej og velkommen til den her video i dag. Der skal vi spille Fortnite, og jeg spiller faktisk med en af min klasse og en af mine fans. Kan du lige sige dit navn hurtigt? Jeg hedder William. Godt. Og så har vi også en af min klasse, han hedder August. Ja, det er mit navn. Og det er de to, vi er med i den her video. Hvor skal vi lande? Bare tælle, tænker jeg. Okay. Nej, ikke tælle, fordi det der, hvor man kan bygge. Og Willy er allerede hoppet. Vi skal bare lade en daily. Bare hop nu, Mathias. Og vi laver altså en challenge i dag. Men vi må altså kun bruge grå våben challenge. Den får en vild titel, den her video. Spiller med en fan og kun grå våben challenge. Eller det passer perfekt. Jeg har fundet grå våben, og det er en MK7. Jamen, det er jo perfekt. Kun grå, så ikke sådan noget med grøn eller et eller andet. Nej, nej. Kun grå. Det er så lidt besværligt, hvis man er farveblind. Det er det, så er det jo lidt besværligt. Hvis den her video den får nok likes, så kan vi lave en med grøn våben. Ja. Blå våben. Eller kun våben må være i en bil. Jeg har kun fundet grå våben indtil videre. Jeg har en grå shotgun. Jeg har fundet to grønne shotgun. Jeg har en grå shotgun. Jeg har fundet en blå og den må du ikke tage. Den grå. Han har jeg heller ikke taget den. Hvad? tæller healing, hvis det er grå? Nej. Healing, det må man have alle farver. Så jeg må gerne tage det her bandage. Jeg har alligevel også jeg har alligevel også midkit og mine. Jeg er mega heldig. Altså, jeg finder en grå ting. Alligevel. Det er mega. Så du var i et normalt game, hvor du skulle have guldvåben, så tror jeg ikke, du ville være lige så heldig. Nej, så vil jeg faktisk ikke have et våben lige nu. Så det var meget heldigt. Men det kan også være, hvor man kun må være i en bil. Det kan. Det må man. Hvor man kun altså, må være i en bil. Så jeg har den lille, jeg har en grøn shotgun. Det må jeg. Og dem der. Det må jeg. Der er det her Det kan godt være, at vi lige kommer til at tage den, men så skal vi nok droppe en gun igen, fordi... Og jeg håber, vi kan vinde det her game, man. Det kommer vi nok ikke til, men det var fedt. Ja. Altid fedt at vinde. Ja. Bare træls, når man er så dårlig som mig. Det er ikke, fordi jeg vil dårlig. Ej. Hvorfor kan ikke? Jeg fandt lige en det er ikke fedt. Et lille våben? Ja. Irriterende. Må man ikke også bruge de der granater, eller hvad de hedder? De kan alligevel ikke gå skade. Jo, det må du gerne. Du må gerne bruge granater. Bare de er grå. Jeg kan ikke finde den. Men de skal bare være grå. Jeg mener ikke granater, jeg mener dem her. Hvad for nogle? Dem må du gerne bruge. Okay. Nu har jeg ligesom brugt en healing, det må man bruge i alle farver, yes? Ja. Healing, det må man uanset hvad gang til. Det er bare grå våben. Det er ikke grå healing. Det er grå våben. Okay? Ja, det er ikke særlig godt for mig, fordi jeg har... det bedste jeg har, det er sådan... Jeg har en revolver, og så har jeg bare to grå shotguns. Men så dem, der kommer til at dræbe os på et tidspunkt, for eksempel, de bliver bare irriterende, fordi de havde tænkt, at vi havde sådan nogle mega gode våben, og så... Og så har vi bare sådan en dårlig våben. Fordi det er grå. Og så kan de bare slet ikke bruge det. Så de kommer så an på, om de slet ikke havde nogen våben. Jeg tror ikke, de kan dræbe sådan. Og jeg skulle lige til at køre... Det er ikke en person. Ja, jeg skulle bare til at køre ind i ham. Ja, det havde ikke været så godt. Kunne ikke overskue, at der skulle være sådan en... Hvad skete der? Jeg tager lige givet ud for en kort ny video. Det er et lille våben muligt, altså. Vi har fået to lille våben. Har du fået to lille våben? Jeg tror kun, jeg har fået en grå og grøn. Holder du på Big Shins, Ville? Nej, nu er den gået ind på en eller anden, som hedder Las Vestergaard. Mathias, du kan lige tage sådan et drik. Nå, der. William, holder du ikke på de her Big Shells? Jo, jeg har alligevel Big Shells. Hvor mange har du? Tre nu. Okay, så kan du ikke have flere. Så kan vi få en hver, når vi har brug for det. Ja, nice. Det vil sige, at han har en teammate. Fordi han er tot. Bare gem ham, fordi han er... Der er en der! Den er allerede her!
Han der. Yes. Han er død nu. Jeg ja, har dræbt en. Og så er de en sidste. Nu har jeg dræbt en. I starten der går det meget godt for os, men så når vi kommer til sidst, går det meget dårligt for os, er jeg sikker på. Ja, fordi... Men nu kan vi jo godt få grå våben for de andre, fordi de har nok ikke fundet særlig godt nu. Præcis. Jeg er level 83 nu. Og personen, der er spectator, en af os tænker bare, hvorfor har de kun grå våben? Hvorfor tager de ikke nogen af mine? Altså... Ja, ej, dem der er spectator. Overvej lige dem, der til sidst, der bare har sådan en bullshotgun, og så tænker de bare, så står man der med en grå en, og så tænker de. Er de helt... Er de fulde, eller hvad? Er de fulde? Ja, de er helt... Har de en sygdom, eller hvad? Men de ikke kører i mulighed, ikke? Eller så er det bare farveblind, eller hvad eller andet. Ej, jeg må også være grim på at spille Fortnite med en farveblind. Ja. Jeg tænkte sådan, og hvor man bare ser, eller sådan farve, sådan helt farveblind. Ej, der er en bil der, eller der er en battlebus. Eller battlebussen, der kører hen mod os. Og der må jeg ikke tænde dig. Åh, ja, der er i hvert fald en derovre. Ja, man kan se, der sidder også nogen på det. Ja. Og de skyder os også. Det er et helt trive. Men de... er i hvert fald derhen. 25. Åh, det er ramt ham også 25. Videre de er derovre. Ja, de er ude af den. Nokket en. Ja, godt. Der er også en deroppe. Jamen ham nokket jeg, og der var en dernede, som slidede. 26 hvid. Nok. Jeg var efter ham der, som skred derovre. Ja, vi behøver ikke gå til dem, der flygter. Der går en. Åh, oh, godt. For mange har, for mange har I dræbt? To. Åh, oh, jeg har kun dræbt én. Vi har fem. Men der er nok været én mere på det her hold. Han er bare flygt der. Så jeg har sygt mange skud. Og det er bare fordi, man er ude med at jeg kiggede lige på sådan et spindelvæv, jeg røg helt herover. Jamen det prøver jeg nu. Jeg røg mega langt. Og hvis man tager en chili, man skal finde ud i den anden ende af verden. Men kan man? Ja. Det ved jeg ikke. Hvis du sådan, svømmer i vandet og rammer op på den, mens du har chili, så flyver du ud i den anden ende af verden. Er det rigtigt? Er der nogen... Eller Mathias? Hvad? Gør lige den her. Eller nej, kaster lige den her. Det er bare lige, så kan du komme ned og få din liv. Du må lave lige en lille smule. Lige du kan høre ind. Men du kan komme ned. Jeg har alligevel også fuldt. Så er det bare i gang. Ja, vi er udkanten af zonen, så det er fint. Nu har vi alle sammen fuld liv. Er den ikke som varme? Kun hot loot, udover jeg har minis. Så. Og vi, når vi er inde i zonen. Man skal også lige tænke på at have nogle mats, så man kan bygge. Og jeg kan alligevel ikke finde ud af at bygge. Men jeg har noget til dig. Jeg har sådan 100 af hver. Ej, det er lige meget. Jeg behøver ikke. Bare giv det til Ville. Og tak. Boris, vi skal ind på zonen. Ja. Eller ind i zonen. Eller, den er ikke sådan bag, eller den er ikke, kigge den kører ikke. Hvad sker der her? Nå, så kan vi kigge her. Men hvad er det, hvis der er en, der skyder? Holy moly. Så skal vi skynde os løbe. Ja. Så skal vi prøve at komme... Vi kan der er nogen. Vi kan gå fra her. Skal vi ind for zonen? Drenge, vi skal altså prøve lige at gå, eller sådan... Ja, vi er ret langt væk. Vi er rigtig langt væk fra zonen. Ikke gå højere op, fordi så... Vidste I godt, hvis man ender meget hurtigt i de gamle sæsoner, kunne de ens spils blive helt usynlige? Det vidste jeg ikke. Det er fuldstændig sindssygt. Og så kan man jo tænke på, hvis man laver skybase, kan de slet ikke se det? Mm. Det var der nogen, der virkelig... Ej, jeg kom til at gøre det der. Jeg kom også. Ja, det er Foundation. Jeg så spillet ikke på det tidspunkt. Men, eller hvilken sæson var det? Ej, jeg kan ikke komme op. Nej! Jeg falder hele tiden væk. For det er så spændende væk. Bange, kommer I? Åh, det var heldigt. Du har reddet mit liv. Eller i hvert fald. Ja, jeg kommer. Jeg synes, du ikke mister Paul.
der 15 sekunder, og så kommer zonen. Ja, men den var jo hele tiden langsommere, langsommere, langsommere. Ja, jeg er lidt, jeg vil lige passe på lidt at være alene, fordi så trivet kom på mig. Der er 30 ud over os tilbage. Ja. Og det er 14 timer, så der er en del, der ikke er fuld, der er sådan ikke trive. Der er sådan to eller en. Fordi hvis der var 11, så er det fordi alle var fuld trives. Men så er der så 3 til mere, så... Men det kommer ikke, fordi vi skal lige lidt fedt. Ja, jeg vil bare lige farme det af 3. Nå, men det er lige meget. Jeg skal vej nu. Nu skal du ind på ja, I kan bare gå i forvejen. Jeg tager den her rift på ham her. Nå, en rift? Okay. Ja, men jeg har faktisk også en rift. Jeg har også en rift. Ah, nej, den skal du ikke bruge. Okay, der er så ikke en rift. Jeg løber. Ja. Vi venter herover. Skal vi vente? Altså, nej, vi venter herover. Ellers dør I nok. Der er nogen. Ja, der er nogen her. Eller der var en, kan vi se. Ja, der var i hvert fald en, som vi ved. Kom så hurtigt, som vi kan. Der var Luke. Der var virkelig Luke. Der var skyld. Der var godt. Det er nemlig fuld af alle skyld. Næsten godt med. Hey, jeg sagde 25 gange. Ja, der er en derovre. Altså, jeg har kun shotgun, så jeg kan kun skyde for korte afstande, for jeg har kun shotguns. Altså, jeg har det normale loot, men plejer at have bare lidt en større farve, i stedet for grå. Hvad? Hvad mener du? Du må kun have grøn. Grøn? Sagde du grå? Nej. Jo, grå. Det er grå. Nå, men altså, sådan en AR-shotgun SMG. Hvad? Det er bare sådan en AR-shotgun SMG. Åh, der er også en her. Åh, ja. Død. Jeg skal just... Men... Han rammer mig lige til sidst. Er der nogen, der lige har bygget det der? Men det var ham. Det er jo mig. Nå. Nå. Det føles som om, der er nogen, der rammer mig. Ja. Der er en lige der. Ja. Men jeg kan kun skyde for god. Kort afstand. Ja, der ramte. Der er også en. Det skulle kun ramme 25. Åh. 25. Åh, der er også en dernede. Der er ham. På bakken her. Ja. Ja, vi lige vil gå ned til Mathias. Mathias, pas lige på, fordi det... Vi... Han flygter. Så. Han var godt nok også slået. Men hvor er han? Jeg glæder mig til at se hans reaktion. Er han død? Han lukkede, når han løb væk. Er han død? Ja, han er død. Okay. Kom til at lige stå stille der, hvor vi går ned. Altså, er der nogen, der har sådan en, i hvert fald, det der... en shotgun. For jeg har kun shotgun. Ja. Jeg har en på min SMG. Du tror ikke rigtigt. Jeg tror ikke du finder nogen. Nice. Det er sådan ej. Hvad? Så er jeg bare flot. Nå. Man kan ikke flot. Prøv den her vej. Må jeg gerne tage de her grønne fisk? Nej, du må ikke tage noget, der er grønt. Udover healing. Jamen, det er også healing. Nå. What? Han er... What? Det så jeg slet ikke. Det er kun dig tilbage. Dig, det er Bullerboys. Tilbage nu. Nej, Vilja også. Nå. Jeg dræbte ham der. Så er begge sjældent. Nå. Jeg har Ej. Det var tæt på. Ville, vi skal ind til zonen. Ja. Sådan virkelig meget. Har I taget mit kort, eller var det lige meget? Ja, jeg har taget det. Okay. Vi har taget det. Godt. Eller det har en buller, som faktisk hedder August. Ja. Der er nogen, der sidder i den der tank. Nok. Og altså husk det, er så kun 6
25% af jer, der faktisk ser min video, som faktisk har subscribet. Hvordan kommer vi lige ned? Så hvis du er en af de 75%, som ikke har subscribet, så må du meget gerne subscribe. 25 gange? Ja. Åh, jeg vil lige miste. 75 har han mistet nu, og han har kun 25 tilbage. Det er kappen. Nu er det. Hvor mange kills har du, Willy? 6. 6? Jeg har 7. Jeg har kun dræbt en. Der er du, og så er der to, nej. Ja. En solo, og så tre trives, eller to trives. Hvad er det for en lyd? Det er ikke noget andet. Jeg tror ikke lige, vi kan heale dig. En guldfugl. Du må gerne få våben. Nej, ikke noget. Lige at sige, du må gerne få våben. Ej, det er bare en busty fighter. Han er sygt, han er low. Oh, der er en tank! Lige ved siden af jer! Der er en tank! Ja, han skal... Ja, han dræbte en. Sygt lov ham til. Jeg er død. Ja, dræbte ham. Godt. Han er i hvert fald død. Jeg finish ham lige. Ja. Åh, oh, der er stadig en dernede. Husk at tage jeres shotgun. Ej, er det okay, hvis jeg lige healer? Nok. Der er ikke mere hernede. Der er kun én! Nej, der er to tilbage. Med 10 kills. Ja, det, nej, det er også mod én. Åh ja! Det er bare... Ja, mod én. Ej, jeg ved, hvor han er! Der er én tilbage! Det er kun bare ham der er der. Og han har heller ikke jamen. Så meget liv, tror jeg. Oh, ja. Altså, jeg ramte ham kun for shield, så... Det bliver en syg god video der. Yeah. Ja. Ej, oh, jeg er low. Eller men husk, der er altså kun én tilbage. Oh, jeg tror, vi vinder. Åh, oh, skal vi ikke lige reboot ham? Jo, så får Mathias også vinde. Ja, jeg vil også gerne have et win. Så får du vinde sammen med os. Og du... sådan der. Og så starter jeg med en grå pistol, var det ikke det? Jo, man starter med jo. En grå pistol. Det er faktisk fint nok. Det er ikke engang dårligt. Nej, for man, vi skal jo alligevel kunne have grå våben. Mm. Så det er jo godt. Og ved siden af ligger der en grå shotgun. Nice. Hvor er han? Ja, jeg ved ikke, hvor han er. Jeg går efter at dræbe ham, hvis jeg kan finde ham. Jeg tager lige den her. Sygt nøjeren. Kom han med? Nej, vi behøver ikke. Man kan sidde om på. Ja, bare kom ind. Jeg ved hvor. Han er derovre. Jeg ved hvor han er. 25 to gange. 25 ved på ham der. Han er derovre. Okay, 100 meter væk. Her kommer. Jeg tager lige den her tank, lige sprayer. Godt. La. 26 ved. 26 ved en gang mere. Han er sygt low. Han er sindssygt low. Oh, ja! Vi dræbte ham! Nu har vi vundet! Victory! Dans. Dans. Nu er det bare gladhed. Da da da! Og jeg håber, I har nydt den her video. Husk at like og sub. Og der kommer meget mere indhold ud i fremtiden. Og husk, at jeg så kun 25% af jer, der faktisk ser min video, som faktisk er subscribet. Og hej.